Inatsaqten qinersiissatsinnu sapaatakunnermarluunanngortut uagumaane qaqortumingaani. Her fra vælgermødet Raudrup siger vi velkommen til Stefan her i salen, og dem, der følger med i radio og tv. I løbet af 5 år er indbyggerne kommunikuerslok blevet 500 færre. Derfor er det spændende at se, hvilke spørgsmål spørgerne vil stille her i aften. Som sædvanligt skal vi finde svar på det spørgsmål, vælgerne, der er til stede her i salen, vil stille af det videospørgsmål, vi har modtaget. Velkommen alle sammen og godt vælgermøde. Og velkommen til politikerne og I er dem, der skal svare på vælgerspørgsmålene. Men først for vælgerspørgsmålene har partiet et minut til at introducere dem selv. Og det første er Siumut. Kære siger fra kysten og ikke mindst til stedværende her i Siumut. I Siumut er vi stolte over, at vores økonomi er i fremgang, og at der bliver flere uddannede. Vi er stolte over, at arbejdsløse bliver færre og færre, og at befolkningens indtægter bliver højere. De foregående år, før vi ikke kommer tilbage til, at vi skal fremad, vi vil samarbejde med alle partierne for at fremme økonomien her i Grønland. Hvis vi skal fremme livsvilkårene her, er det nødvendigt, at vi samarbejder. Vi håber, at vælgermødet vil være levende. Tak. Tullinguullutik minuutim saqqummiissap demokraatit tarkanna minuuti allartippa. Tak. Demokraterne arbejder for en stærkere, mere selvbærende og styrket økonomi på alle måder. En af vores mærkesager er ligeledes en sækkelse af skatter og afgifter. På den måde sikrer vi, at borgere, der står op hver morgen, møder til tiden og tjener egne penge, beholder så mange af deres egne tjente penge som muligt. Det kræver, at vi politisk tør prioritere og tage ansvar, og det gør demokratiet. Som et par eksempler vil jeg nævne, at forøgelse af partistøtte i en ny parlamentsbygning. Enormt pengeforbrug til forvaltningskommissionen skal stoppes nu. Vi fra Demokratiet har som mål at gøre Grønland økonomisk selvbærende. Vi vil investere realistisk og prioriteret. Det vil sige, at investeringerne skal lægges i tiltag som vækst. Og det ene minut er gået. Tak til demokraterne. Og så samarbejdspartiet. Værsgo. Smuk. Det burde være Grønlands allerstørste turistdestination. Her er det hele. Men vi mangler kapacitet til at modtage folk. Hvorfor er der ikke blevet udviklet mere i Sydgrønland, end der er i dag? Overalt, hvor vi har været, der blomstrer idéerne, og folk ønsker virkelig at udvikle sig. Det er super positivt. Realistisk set, så skal vi have gang i det private erhverv hernede. De skal gives rum til at trække vejret, og de skal gøre det, de er bedst til. Vi skal sætte rammerne, befolkningen skal udfylde den. Erhvervsudvikling er et must. Lad os få bundet Sydgrønland sammen med et vejnet, der tilgodeser eksport af forholdere og fiskernes produkter, samtidig med, at den kan fragte turister rundt. Her er et væld af muligheder. Vi skal bare have udnyttet dem sammen. Samarbejde er vejen frem. Sammen er vi stærkere. Velkommen til Raudrup, alle sammen. Fiskeproduktionen
anlægget i Asuituba er stoppet, og den er nedslidt, at der må bygges en ny. Varerne, som bliver dyrere og dyrere, skal være billigere. Og varerne skal ikke blive dyrere igen, og der skal det lovgives om. Og at de ældre skal have bidrag, fordi at hvis de vil have en båd, så skal de få bidrag til det. Og at dem, der ansøger om bidrag, skal have svar med det samme. Du længer op på partien eller Partien eller værsgo. Kære frænder her rundt om i hele Grønland. Vi ved, at hvilke vilkår I lever under, og vi ved, at hvilke værdier I har. Og det er jer, der kan ændre tingene. At man partiet kun ser på sig selv, gør tingene ikke bedre. Derfor at vi er nødt til at det er tid til at samarbejde, og vi er nødt til at sige til vores forældre, at vi skal samarbejde og så gå ud fra os selv. Vi kan se her i Grønland, hvor dårlige forholdene her i Sydgrønland kunne i, og hvilke dårlige forhold børnene lever under. Vi skal gå ud fra os selv, og derfor skal vi udvikle os. Du længer på at det støt. Og det næste er, at det støt. Kære medborgere, og dem, der følger med i tv og til stedværende her. Jeg har jeg er 24 år. At jeg synes, det er op til valget for at gøre vilkårene bedre her i Grønland. Og at ud fra kandidaterne kan man se, at hvilke forhold at der synes lægger vægt på, og det er netop det unge. Hvordan når vi generationsskifter vi viser, at vi kan få hvilke muligheder vi har. Medbestemmelse er meget vigtigt for befolkningen. Og godt valgt den 24. april. Kinguliulut saqqummissappan inu ataqatigit minut aallartippo inu ataqatigit atugarissaarner pingaartittuarparput tamannalu aamqinigaaftuliani sulistiaqqissa inu ataqatigit upperarput ilinniartitaaner sætter velfærden højt på dagsordenen. Vi er overbeviste om uddannelse, vækst og mere ressourcestærke folk fører til øget velfærd. Derfor vil vi lette vilkårene for lærerne som elever, sætte elevtallet ned i klasserne. Bolig er det vigtigste forhold i livet, og derfor vil vi i 2030 have opført 1000 almindelige boliger. 1000 almindelige boliger. Vi er alle lige, og derfor skal der være skånejobs til handicappede og andre med særlige behov. Vi skal stå sammen. Vi skal bekæmpe andre partier og folk med andre holdninger. Vi skal bekæmpe fattigdom, ulighed, sygdom og ikke mindst splittelsen i samfundet. Frænde stop ikke. Vi er med der, og nu er der ret ikke med jer. Partiitamam saqqummeeqarmata maanna unnummanna pingaarnerpaamut saassaaguttassa enersisartut apeqqutеқарнissaanut malumaaniippoq apeqqutеқартуссап siulliulsaniani aap tassamaaniippungam siulliapeqqutеқартуссар tassaavor Hans Ole Petersen. Hans Ole tassaningaasaqarnerpillunga apeqqutеқарniarput. Hans Ole har en spørgsmål om økonomi. Tak. Velkommen til alle sammen.
Hvem vil arbejde for? Man kan tage altid, at fiskeri er den vigtigste i vores land. Men jeg tænker på, hvem tænker på råstofferne. De skal ikke bare tage pengene fra fiskeri. Man skal også tænke på råstofferne. Hvem vil arbejde med dem? Kan man forstå mit spørgsmål? Man snakker om, vi skal hente pengene fra råstofferne. Hvem vil arbejde med dem? Spørger Hans Ole. Først Siumut. Spørgsmålet er meget enkelt. Vi skal først tænke på, hvordan vi skal forbedre vores økonomi her i landet. Der er mange, der snakker om at der skal vi ikke skade miljøet i befolkningen eller omgivelserne. Vi støtter dem, der vi begynder med minedrift. Og Siumut vil arbejde for at fremme økonomien. Og derudover skal turisten og skal indtjeningen komme fra turisme og fiskeriet. Og det er også med i vores valgoplæg, hvor vi henter penge fra, er det afgifter, eller hvad? Er det fra fiskerne? Det er tilrettelæggelsen af afgiftssystemet, vi snakker om. At nu er det nok med at hente pengene fra befolkningens lommer. Og det er derfor, at vi skal fremme økonomien ved at fremme turismen og at udnytte vores naturressourcer, som ikke findes andre steder i verden. Og det er dem, der er vores valgoplæg i Siumut. Fra Siumut. Vittus rojaakitsoq. Aalisartut kaasarfianingaani aallissangikkutta. Vittus rojaakitsoq, hvis vi ikke skal hente penge fra fiskernes lommer, er det som minedriften, vi skal hente det fra. At vi skal have mere indtjening fra fiskeriet. Vores fiskeprodukter, vi skal stoppe med at sende uarbejdede fiskeprodukter fra landet. Og vi skal producere mere her. Og i Raudorhavn, når der ligger de steder, hvor det er fisk, der skal der ske mere produktion. At der skal skabe mere værdi for de produkter, der sælges til Danmark, at i Kina, hvis vi producerer det simpelthen her og skaber mere værdi, så kan vi finansiere vores selvstændighed. Den udvikling, der for eksempel er i Island, skal vi også følge. Altså minedrift er også vigtigt, men vi skal skabe mere værdi af vores fisk. Og fiskeriloven, som de nuværende koalition ikke kan sætte på plads og ikke kan blive enige om, skal vi have vedtaget. Vi kan forstå, at fiskeriloven er delt i deres mening om fiskeri, og at man skal ikke være usikker på, hvilke forhold der skal være gældende og vilkår, at fiskeri skal have.
ved en rigtig fiskerilov kan vi sikre en vej mod selvstændighed, og vi skal skabe gode rammer for fiskeriet. Mange tak. Største ressourcer. Først vil jeg sige noget om råstof, eller min teknik. Vi skal arbejde fra Jeg går ud fra selv, så skal det være sådan, at så er det nødvendigt med småskala mini-industri, hvor folk kan lave smykker af dem, og at de kan kunstnerne også udnytte. Man råber op om mere værdi og mere værdi og mere værdi. Hvad kan vi kan ikke gøre noget her i dag, og vi har ikke hjem til Fødevarestyrelsen. Når vi først har hjem til Fødevarestyrelsen, kan vi først skabe fremdrift. For at skabe mere værdi af fisken, skal vi have overtaget Fødevarestyrelsen. Den næste er Bartinella Nikolsen. De er helt sikkert det vi har snakket om i det sidste år, er vi blevet mere, vi begyndt at samarbejde med, så det er godt at høre, hvad der slut har af udmelding her. Der er mange fiskere, der bare smider indvolde af fiskene og hovedet ud, når de fanger fisk. Det man snakker om. Hvordan i stedet for at hente penge fra fiskelommer, og man kan hente dem fra minderne også. Vi er sammen om at skabe mini-industri her, og det er også godt. At i stedet for at tilgade firmaet udefra, så er vi også nødt til at skabe virksomheder her i landet. Og det er derfor, og på den måde kan vi først skabe mere værdi her i landet og skabe indtjening. Og vi har en høj byggeri-niveau. De penge, der skabes her i landet, skal ned i Grønlandens lommer. Man kan gå på det på en anden måde. Rente Vestergaard Evalsen er den næste fra Demokraterne. Tak. Det er rigtigt. Det er nødvendigt med en bredere indtjeningsmuligheder. Vi kan se, at når indtjeningen på fiskeriet, når det går ned, hvor stor indvirkning det har på vores landets økonomi. Når man snakker om økonomien, så har vi brug for minedrift, fordi at de er opnået i lovgivningen, og vi skal ikke ændre lovgivningen hele tiden. Og at mineselskaberne tror på, at man kan skabe mere værdi og værdi her i Grønland. Vi kan her se, at hvor dårlig folks økonomi her i Sydgrønland.
at vi skal erhvervsudvikle. Og politisk må man lave aftaler om, at alle partierne er med til at udvikle landet. Det er godt, at vi har indtjening fra fiskeriet, men vi skal have en bredere erhvervsstruktur. Og således at vi kan, at befolkningen her kan få indtjening. Mordeborg, du er naalakkersuis halvdelen af set har rentet dette område. Alle partier vil gerne samarbejde om minedriften. Vi skal kunne stå inde for hvordan vi indretter minedriften. Her i det sidste år har vi vist, at i et godt samarbejde i samarbejde har vi sikret, at fastboende har fået tilladelse til minedrift. Og det er også stor interesse for minedrift her i Grønland, og man har vurderet vilkårene for minedriften udefra som noget godt. Så vi skal udvikle minedriften, men vi skal også huske på, at i stedet for at forlade os på firmaet fra andre lande, så skal vi også gå ud fra befolkningen her i landet. Fordi uden at hvis vi ikke går ud fra, blandt andet ud fra befolkningen her, så kan vi ikke udvikle. Og vi har lavet barrierer for udvikling her i landet. Og for eksempel inden for administrationen af minedriften, der har vi skabt en for stor minedriften. Og der har været administrative barrierer som har forventet en udvikling af minedriften. Og det er derfor, at fastboende har vi sikret, at man kan behandle deres ansøgning i løbet af 32 år. Også Tille Martinussen. Lad os få lidt realisme ind i debatten. Vi er rutsjet ned af Fraser Institutes indeksering, fordi der er flip-flop-politik på det her område her. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at vi startede lige så stille med at tage de spæde skridt tidligere, og befolkningen var med en hel del af stederne. Og så blev vi enige om, at vi skulle lave en bæredygtig udvikling, og så begyndte folk at skændes, og så gik udviklingen i stå. Det kan simpelthen ikke passe. Vi har uddannet en hel masse af vores egne folk på råstofskolen til ledighed. Det kan heller ikke være rigtigt. Vi er nødt til at opbygge langsomt, sådan så vi ikke står og tilskuer til udviklingen, men vi er også nødt til at erkende, at vi skal have samarbejde internationalt også. Sidste gang Grønland ligesom var i vælten i forhold til råstoffer, der sagde lande som Norge, der har meget stor erfaring med det, I kan godt få nogle eksperter over hos os og komme og snakke med jeres og oplære jeres befolkning, hvad er det for nogle ting, der skal til. Man kan også kigge over til Newfoundland, hvor de har udviklet den her industri lidt ud fra et udgangspunkt som vores. Når befolkningen nu gerne vil, hvorfor er det så, at det hele det går i stå igen og igen? Vores kompetencer, vores modtagerapparat osv. Kan man se bliver bedre. Vi bliver lige så langsomt opdyrket. Man kan se, at Asia har haft stor fremgang i de forundersøgelser, der har været tidligere. Vi skal være klar over, at Grønland sidder på den anden største forekomst af sjældne jordarter, som man bruger i telefoner, og som man bruger alle mulige andre steder. Den anden store forekomst er i Kina. Jamen, vi henter jo slet ikke penge. Det har jo været sådan, at selskaberne kommer herop og selv investerer i det. Men de skal vide, at de investerer flere milliarder i at få boreplatformer herop og sikkerhedsudstyr og alle de der ting, at de også får et godt forløb. Det skal selvfølgelig være sådan, så vi får skatter og sådan nogle ting, og vi skal have en råstoffond, fordi vi har kun de sjældne jordarter én gang. Og selvfølgelig skal vi gøre det bæredygtigt for vores miljø, men vi bliver nødt til at komme i gang. Og der er rigtig mange steder, ved jeg, også hernede i Sydgrønland, hvor folk rigtig gerne vil det. Lad os nu komme videre på den her indeksering med råstoffer. Det er vi simpelthen nødt til.
Til det næste spørgsmål. Gabrielsen, det er om sundhedsvæsen. Værsgo. Det er til alle partierne. Hvornår vi stopper lægevikar og sygeplejersker, vikarer, hvor der bruges mange penge på dem, og i stedet for at bruge pengene her i landet. Og det er Siumut først. Tak for spørgsmålet. Overskriften er vigtig for os alle sammen her i Grønland. Og når vi debatterer det, så bruger vi mange midler til sundhedsvæsen. Og man kan bruge midlerne bedre ved at rationalisere her i Grønland. Man snakker meget om lægevikarer. Men mange gange er det meget svært at ordne tingene på en rigtig måde, fordi at vi har en langstrakt kyst, og at man kan ikke have alle steder, hvor det er kort service, og vi skal klappe sygeplejerskerne på skulderen, på grund af, at de arbejder under, hvor der er mange skiftende lægevikarer. Vi kan alle sammen se, at sundhed er vigtigt for alle, og under debatten. Du siger, at der er mange penge, der bruges om året, og det er 1,5 milliarder kroner om året, at hvis man bruger mange penge til vikarerne, hvordan vi stopper, og skal vi lave lovgive om det? Jeg ved ikke, om man kan lovgive om det. Vi skal samarbejde med folk i sundhedsvæsenet, og vi kan ikke gå over fra bestemme, hvordan vilkårene for sundhedsvæsenet skal være. Men det vigtigste skal være, at de centrale steder skal have bedre vilkår. Det skal ikke være sådan, at det kun er nok, der skal udvikles, men også andre steder skal der udvikles. At hvis vi skal have et roligt liv, for eksempel her i Sydgrønlands Midtgrønland, her i Sydgrønland, det skal også udvikles, fordi at man skal ikke kun forlade sig på det centrale steder her i nu. Det må spredes ud til landet. Jeg hedder Katja Nielsen fra partiet Jeg har haft spørgsmål oppe, og jeg har også været til andre bøger for at føde. Og det kan ikke være meningen, at man skal føde uden at have familien i nærheden. Vi skal gentænke, hvad vi bruger pengene til. At det kun vikaren, der kan arbejde her i Grønland. At nu er det sådan, at det er allerede i tolkning her i dag, og det er derfor, at man er nødt til at have personale og ikke kun bruge vikarer. Og så er der så Rotusen fra der så. Soneri mi way at det sumingan sa saput. Vi stiller op fra at der så for et nysingle. Hvordan vi kan bedst udvikle befolkningen her i Grønland og tingene her i Grønland. Med tanke på sundhedsvæsenet er status her i dag, at tingene er meget dårlige.
Og det er derfor meget nødvendigt, at det er derfor, at det er nødvendigt med private læger, og at tilliden til sundhedsvæsenet, og at man kan være sund, for at sund liv kan også blive sikret på den måde. Der er mange vikarer, fordi at der er nogen, der ikke ønsker fastansættelse. Hvordan kan vi sikre, at vi kan have faste ansatte i sundhedsvæsenet? Og vi ved, at der bliver flere og flere videreuddannede. Vi skal sikre, at samfundet, der gerne vil sikre deres centrale steder, for eksempel sundhedsvæsenet. Der er vi nødt til at spørge os selv, hvordan tingene er der, og så derudfra forbedre dem. Og så demokraterne. Hvordan kan I sikre en mere vedvarende sundhed her i Grønland? Det er første gang, jeg er stillet op til stille op her, og jeg stiller op for demokraterne. Jeg kender spørgsmål, fordi at jeg arbejder i sundhedsvæsenet i dag. Og at jeg kan høre, at det er et spørgsmål at kunne have en god sundhed. Jeg vil gerne fortælle, man bruger 1,5 millioner kroner her i dag, men det her i det sidste uddannede sygeplejersker i Grønland er kun 646, og dem der bliver tilkaldt ude fra 3277. Disse statistikker bliver udgivet hver eneste år. Hvordan vil du sikre bedre midler? Hvordan midlerne kan bruges bedre her i sundhedsvæsenet? Og hvad vi skal sikre, at vi kan beholde vores faste medarbejdere her, og at det bliver flere og flere det næste år. Vi skal sikre, at der sker udvikling i sundhedsvæsenet, og kun derved kan vi sikre, at sundhedsvæsenet service over for befolkningen bliver bedre. Og så endnu at der er ret det på klast. Hvordan kan vi sikre, at fastansatte læger og sygeplejersker, det er meget vigtigt. Det er meget vigtigt, at vi i samarbejde arbejder med spørgsmålet. Man skal vurdere centraliseringen af sundhedsvæsenet. Derved kan man finde ud af, på hvilke områder der skal ske forbedring. Og der er mange der sygeplejersker. Og hvis det skal blive flere, at det første vi skal gøre, det er at vurdere forholdene her i dag. Og at uddannelsesinstitutionerne skal også fremmes og være tiltrækkende. Vi skal oplyse det enkelte steder, om det enkelte steder, hvilke muligheder er der det enkelte steder, og hvordan hvilke muligheder er der for familien til steder, og hvilke tilbud kan der være for børnene.
Og jeg vil også sige, at i stedet for at bruge midlerne til vikarer, hvorfor prøver vi ikke samarbejde med de andre nordiske lande? Samarbejdsparti, hvordan kan I sikre i telefonen og er nummer 100 i køen, eller sidder nede i venteværelset og venter i 3-4 timer, mens vi kunne være på arbejde. Øget digitalisering. Nu har vi jo fået ret godt internet i det meste af Grønland. Det skal vi da bruge. Til både at kunne bestille læge, til specialiseret at kunne se, hvor langt er vi på en venteliste, hvornår kommer der en næse, øre, halslæge osv. hertil. Det er i hvert fald en af de ting, som vi synes, vi skal gøre. Pengene skal selvfølgelig bruges så vidt muligt på patienter, og det er fuldstændig korrekt, at der er enormt mange vikarer, som er tilkaldte. Jeg tror også, en del af problemet, ud over de gode tiltag, der er nævnt her fra de andre partier, det er, at sygeplejersker ser også enormt mange hårde ting, fra dødsfald til sociale sager til seksuelt misbrugte børn. Det er meget vigtigt, at supervisionen også ude i landet bliver styrket, og vi ønsker også en decentral ledelse af sygehusene, sådan så de kender deres regioner bedst. Vi har jo taget telemedicin i brug, og det instrument skal vi bruge meget mere fagligt set, end vi gør i dag. Og så bør vi faktisk tilføre området nogle flere midler. Det er rigtig, rigtig svært med sundhedsvæsenet. Det er dyrt at have det. Vi får flere og flere ældre. De bliver mere og mere behandlingskrævende. Og det betyder altså bare, at vi er nødt til også at tænke holistisk. Folkeskole, uddannelsessystemet, vi er nødt til at styrke omkring det her. Og så er vi også nødt til at lave en ordentlig velkomstpakke til dem, vi har brug for. Fordi vi har jo brug for folk, som er uddannede, særligt inden for sundhedsvæsenet. Kirurger, specialiserede sygeplejersker osv. Det kan vi ikke sådan umiddelbart sidemandsoplære. Når det så er sagt, så synes vi også, at lokale sygeplejersker skal have en styrkelse af deres lønvilkår. Og i det hele taget deres overtidsvilkår, fordi det er dem, der er blivende, og det er dem, der får det til at hænge sammen for alle de tilkaldte, der kommer. Men laver vi nogle velkomstpakker også, hvor folk bliver ordentligt integreret allerede nede fra de grønlandske huse, i Danmark for eksempel, og fra andre steder, hvor vi tilkalder dem i Norden, så er der også en chance for, at vi kan fastholde folk her. Fastholdelses- og rekrutteringsrapporten har vist, at folk føler sig uvelkomne, de har det svært med skoler og uddannelser heroppe, og de oplever en vis ineffektivitet, formentlig fordi at det er styret fra centralt hold i sundhedsvæsenet. Så de ting er vi nødt til at imødegå også samtidig, mens vi venter på, at vi får vores egne uddannede færdigt. Under valgmøderne, at vi vil gerne have, at sundhedsvæsenet også kommer ud til kysten. At det vi har prøvet her i det sidste år, kan vi ikke blive ved med at køre med. Vi har de midler, der skal bruges i sundhedsvæsenet, men at de midler, der bruges til rejser, er kun bruges til lappeløsninger. Sundhedscentrene på kysten skal udvikles, og vi skal ansætte de folk, der vi har brug for her i dag, og dem, der kommer udefra, skal tippe vores levevis og kultur, og vi kan ikke kunne forlade os på folk fra Danmark, og vi er også nødt til at have personale fra andre steder, der er kvalificerede. Ja, med at vores udvikling, så kan vi ikke kun forlade os på vores egne uddannede folk. Vi er også nødt til at tage tilkalde udefra. Når folk, der kun er her i 3 måneder, hvordan kan vi sikre, at de skal kende vores levevis og kultur?
Og det kommer helt an, og det kommer helt an på, at hvilke krav det er, om det skal være vikarer eller fastansatte. Når vi siger, at man siger til dem, at man regner med, at de skal arbejde for eksempel i 5 år, så kan man fast ansætte folk udefra. Og det er også nødvendigt, at man uddanner, at vi lærer dem vores sprog så hurtigt som muligt. Og så til det næste spørgsmål. Tusiusna bequtqartussaq Jens Peter illitassa nammanilunissarpillu og du vil gerne spørge om selvstændighed. Og det er til alle kandidaterne. Vi har selvstændighed. Jeg skal lige forklare. Vi får bloktilskud fra Danmark på 3,4 milliarder kroner. At fiskerne skaber på 2,4 millioner kroner her i Grønland. Og når det så eksporteres til Danmark, så får mellemhandlerne fra udlandet, de får 9 milliarder kroner. Og hvis vi var blevet selvstændige, så ville vi kunne have det som indtægt i stedet for. Men det er for og jeg mangler oplysning omkring selvstændighed, og det er derfor, at der er mange, der siger nej til selvstændighed. Og hvis vi kan få de indtægter, de førnævnte indtægter, så kan vi have råd til lufthavn og sundhedsvæsen og andet. Aperqut imapaasisariaqarpartiikkikut namminilivinnassami suliaqarussuppat. Om hvilke partier der vil arbejde for selvstændighed. Det er et parti, der vil arbejde for Grønland, skal have vilje til selvstændighed, fordi at det penge, som jeg snakkede om, at noget, vi kan få som i stedet for, hvis vi bliver selvstændige i morgen. Tak for spørgsmålet. Vi skal snakke mere om det. Og at vi skal alle også medierne skal snakke mere om, hvordan vi kan have mere selvstændighed i vores parti. At det, vi har snakket om, det er at hvordan vi går ud fra og se, hvordan vi kan blive stærkere. Hvis vi ikke har selvstændighed, så kan vi ikke blive selvstændige. Og det er derfor, at vi skal arbejde med os selv og gå ud fra os selv. Jeg kan som eksempel staten Kina. Og der har de planlagt at bygge store fragtbåde, som kan sejle over hele verden. Og hvis vi ikke arbejder med sådan nogle ting, så vil Danmark overtage det på vegne af os. Det er ikke kun det ting, men vores indtægter fra fiskeriet skal vi også se på, fordi at de miste indtægter, det går til Danmark. Vi arbejder stærkt for at sammen vil vi gerne indføre selvstændighed. Og vi er fastboende her, og
vi bliver fastboende her hele vores liv. Vi har mange møller til rådighed, ellers til vores selvstændighed. Under vælgermøderne, der snakkede man meget om udgifterne. Og det er Siumut, undskyld, det var ikke endnu, at det er, at Siumut arbejder for selvstændighed, og vi skal samarbejde om at skabe de bedste vilkår i vejen frem mod selvstændighed. Når vi lærer at samarbejde, når vi sætter i samme kurs, alle partierne, så kan vi begynde at se fremad. Og man kan ikke konkurrere om det her spørgsmål. Og vi er nødt til at blive enige om, hvordan vi indrette vores samfund. Og da vi indførte selvstyre, så begyndte vi allerede at gå videre med vores vej mod selvstændighed. Og det er derfor, at i spørgsmål, når vi debatterer spørgsmål, så skal befolkningen ikke være usikker på, hvad det er, der snakker om. Vores tankegang i selvstændighed er i vores tankegang for hvordan Jens Peter Kjeldsen har ret, at hvis vi har vilje, så har vi råd til selvstændighed. Og at vi kan med det midler overtage de resterende sagsområder. Når vi får fisken op, så kan vi se, at hvilke muligheder der er for indtjening af disse fisk. Og man plejer at sige, at nu vi får bloktilskud på 3,4 millioner kroner fra Danmark, så har vi ikke råd til noget som helst. Og Jens Peter Kjeldsen har helt ret i, at det fisk, vi får op, dem har Grønland ikke gavn af. Det er andre, der har gavn af dem. Det første, vi skal stoppe, det er at stoppe sådan tilstanden. Fordi at når vi først får vores indtægter her til landet, så kan vi først begynde at tilrette, hvordan vi vil indrette selvstændighed. Og sådan forhold er vi nødt til at sikre, at Grønland får indtægten også inden for minedriften. 80% af vores bloktilskud, det vi får, går tilbage til Danmark. Og hvis vi tilrettelægger vores handel på en bedre måde, så kan vi sikre mere indtjening her i Grønland, og derved bane vejen mod mere selvstændighed. Er der slut? Hvornår kan vi blive selvstændige? Vi kan være helt sikre på, at alle her i Grønland ønsker selvstændighed, men det man skal lægge mærke til her, at man kan ikke blive selvstændig bare ud fra følelserne. Man må også bruge hjernen i stedet for kun følelser, fordi følelserne kan ikke dække 3,4 millioner kroner. Hvordan vil vi dække det, vi vil miste på af bloktilskud?
det vi har snakket om, det er at for eksempel at få Fødevarestyrelsen her til Grønland, og at vi selv overtager fødevareområdet, så kan vi sikre en bedre merværdi til at skabe mere værdi. Og vi kan ikke blive ved med, at torskerogn, det får vi importerer vi udefra i stedet for at producere det selv. Vi har alle fiskeindustrien her, hvor Grønland har mulighed for at producere det selv. Vi ved alle sammen, at hvor sunde vores dyr er, og fangstdyr er, og fisken også. Den måde, vi tænker på, at vi ikke kommer videre med, og at anser det som noget helt naturligt, den måde, vi tænker på, og ikke kommet videre med nytænkning. Demokraterne har vi råd til selvstændighed. Fra demokraterne vil vi gerne selvstændige, og det der mange sager, vi er nødt til at arbejde videre med. Fiskeriet skal styrkes, og vi skal begynde med minedriften. Og få flere og flere indtægter, indtil vi kan blive selvstændige. Vi skal være uddannet her i Grønland, sådan at vi selv kan tjene pengene. Hvis vi skal være selvstændige, så skal hver eneste også kunne klare sig selv. Og det er derfor, man er nødt til at tænke på, hvilke forhold, der gør sig gældende her. Der er mange børn, der bliver seksuelt misbrugt, og at man glemmer dem i stedet for at behandle dem. Og forældrene arbejder med deres børn sådan at forberede dem til selvstændighed. Hvis vi skal være selvstændige, skal vi løfte hinanden, og det er kun den vej, der kan være vejen mod selvstændighed. Og så samarbejdspartiet er vi klar til selvstændighed. Tak for spørgsmålet, Jens Peter Kjeldsen. Jeg er ikke enig i dit regnestykke. Det er sådan, at det er os selv, der bestemmer, hvordan fiskeriet foregår i Grønland. Det er os selv, der bestemmer, hvordan skattesystemet fungerer i Grønland. Og hvordan de forskellige dele af værdikæden i fiskeriet tjener penge, afhænger af de to ting. Og det bestemmer vi selv. Så i forhold til at tjene flere penge på fisken, det behøver vi ikke selvstændighed for. Det er ligegyldigt i den sammenhæng. Det, som vi fra Samarbejdspartiet tit tænker, det er, at vi vil gerne have den højeste grad af frihed, vi kan få. Men vi er ikke enige i, at frihed og selvstændighed er den samme ting. Hvis vi bliver selvstændige, så uanset det økonomiske, så kommer vi til at stå meget alene i verden. Og hvem er det, der interesserer sig for at komme ind i Grønland? Det er kineserne, det er russerne, det er amerikanerne. Så stoler vi på Kina. Altså, jeg kan ikke helt forstå Nico Olsens idé om, at jamen, Kina kan bare hjælpe os. Prøv at kigge på Tibet, hvordan det går der med menneskerettigheden. Er det virkelig det, vi vil? Russerne står over på den anden side og tænker, der er jo lige et fint sted der, lige ved siden af Canada og USA. Det kan da være, at vi skal komme rendende der. Amerikanerne har deres Monroe-doktrin, som siger, jamen alt, hvad der foregår her i den her halvdel, det er af jordkuglen, det er vores. Det er vores. Så tror I virkelig, at vi kan få lov til bare at stå der som os selv og sige, hej, det er os. Den tror jeg desværre ikke på. Vi ønsker frihed. Vi ønsker frihed for individet, og vi ønsker frihed for landet. Men vi mener ikke, at det er det samme som selvstændighed. Grønner. Nico, du kan svare på meget kort. Ullutsinni pissutsit nunarsuup ineriartorneraani aam teknologi ineriartorneraani nu inuillu pisinnaatitaafiat
Og tilstanden her i Grønland kan vi ikke sammenligne med andre steder. Vi er nødt til at se på os selv. Vi er nødt til der er mange andre steder. Udlandet er meget interesseret i at samarbejde med os og at begynde med mindre. Det er ikke kan vi så ikke blive selvstændige? Vi skal, hvordan kan vi se på andre lande som noget farlige? Vi er nødt til at for at kunne udvikle os, så er vi nødt til at samarbejde med andre lande. Vi skal ikke kunne se på dem som farlige. Vi skal kunne lave aftaler med dem. Og hvad er der i vejen med det? At har Grønland råd til selvstændighed. Og det er vi skal arbejde for at få selvstændighed, og en af grundlagene for selvstændighed, det er, at man laver en forfatning. Grundlov. Det er befolkningen her i Grønland, der skal tilrettelægge, hvordan fremtiden og selvstændighed skal se ud. Og hvis vi ikke samarbejder med befolkningen, så kan vi ikke komme videre med snakke om selvstændighed, og heller ikke, hvis vi ikke laver en forfatning. Partierne imellem er vi enige om, at vi ikke skal konkurrere om selvstændighed, men at vi skal samarbejde om det. Og vi er nødt til at skabe mere værdi af fiskene. Og vi har mange ressourcer her og også menneskelige ressourcer. Og at man kan være sikker på, at hele befolkningen vil være med til at løfte, hvis vi bliver selvstændige. Og så til det næste spørgsmål. Og det næste spørgsmål er, det er om sproget, og det lyder i folkeskolen, er der mange, der ikke går videre til uddannelse, og det rent grønlandsproget har vi sagt. Hvornår skal vi til at bruge vores eget sprog til i det videre uddannelser? Hvordan skal vi stoppe, at vi taber folk eller afgangselever fra skolen, der ikke går videre til uddannelserne? Koyana. Tak. Mari. Kangami. Dessa. Siumumingani. Det er fra Siumut. Vi tror helt på fascismen, at bliver selvstændige. Og det kan vi også blive selvstændige. Og det er meget vigtigt spørgsmål, du stiller her. Hvordan kan vi sikre, at den næste generation skaber en selvstændighed på et godt grundlag? Vi har ellers mange ressourcer her i landet, og Siumut lægger vægt på, at de unge kan gå i gymnasiet på vores eget sprog.
Fordi at forskningen har vist, at bruge landets eget sprog er det, der sikrer en god uddannelse. Vi skal sikre, at en uddannelse, men der skal vi ikke sige, at vi ikke skal bruge vores eget sprog. Der var Siumuts Ungdom i vores bidrag til valgprogrammet. Der har vi været med til at sikre, at de rent grønlandssprog kan gå videre med en uddannelse. Og der er nogen, der dumper i uddannelserne, selvom da det ikke kan snakke dansk. Og for eksempel håndværkere bliver kan dumpe på grund af, at det ikke kan dansk, selvom det er meget gode håndværkere. Vi skal ændre vores krav. Blandt andet har vi et krav om, at i gymnasiet dansklærerne og geografilærerne, naturlærerne og så, der kræver vi, at eleverne skal kunne dansk, men at vi skal ændre kraven til uddannelserne, men at vi skal sikre på, at vores uddannede unge skal være med til at løfte udviklingen her i Grønland. Og at vi skal have indtjening fra fiskeriet og almindelig og turismen. Men hvis vi som folk, det grønlandske folk, ikke arbejder med tingene, så kan vi ikke sikre en selvstændighed. I det næste år, valgoplægget for de næste 4 år fra Siumut, at man ikke skal gå ud fra folkeskolen, før man er parat til en videre uddannelse. Og så det næste, det er partierne eller vi kan være med til at etablere mange uddannelser, men vi kan ikke sige, at vi skal kunne snakke grønlandsk, eller hvad kan vi ellers bruge vores uddannelser til? Det har man gjort i slutningen af 1800-tallet i Færøerne, og det kan vi også gøre her. Vores ældre, der kan snakke grønlandsk, jeg bliver meget for. Dem, der sidder her. Der er mange ældre, der siger, at man skal kunne rent grønlandsk. At vi skal hvad er meningen med at se rammerne. At hvis vi ikke løfter vores unge, så kan det ikke komme videre. At det skal skabe rammer for virksomheden og firmaerne. Hvis du kan svare på spørgsmål, det er virkeligheden. Hvis vi ikke kan sige, det er lovgivet om, at det første sprog her, det vigtigste sprog her, er grønlandsk. Og vi kan ikke blive ved med kun at forlade os på, at virkeligheden er, at det danske sprog er det vigtigste, så vi kan ikke udvikle os, hvis vi ikke går ud fra det grønlandske sprog. Hvis vi først ser på folkeskolen,
dem der bliver færdige i folkeskolen, der skal vi forbedre deres kvalifikationer. Vi skal vurdere, hvor egen den gode skole er, fordi tingene har vist, at afgangseleverne fra folkeskolen, deres kompetencer ikke er nok. Og det næste skridt skal også være, at der skal lovgives om, at firmaerne, virksomhederne skal modtage praktikanter. Og at vi er nødt til at for eksempel overfor Oracle kræve, at det skal skabe praktikpladser. Vi kan ikke majorere, er det sådan, at de unge skal opkvalificere sig til uddannelse. Det er dem, der går i majoreret, dem støtter man på, men at de kan få kvalifikationer i forskellige fag, for eksempel sprog og matematik og andet. Så majoreret kan vi ikke undvære. Og vi skal også sikre, at skolebørn, mens de er små endnu, at de skal kunne lære andre sprog, for eksempel det engelske sprog. Og så det næste demokraterne. Tak for spørgsmålet. Det er ikke underligt at med spørgsmålet, fordi at vores børn er vores fremtid, og det er dem, der skal være med til at bane vejen for selvstændighed. Mange forældre, al deres tilstedevhed og politikerne, at politikerne skal sikre rammerne med lovgivningen, som samfund være nødt til at spørge os, hvordan vil vi sikre, at vores børn får kvalifikationer. Og der er mange i folkeskolen er det også eller sådan, at forældrene skal støtte om skolebørnene. Vi kan snakke om, at vi skal have bedre kvalifikationer i de forskellige fag, men hvad kan det hjælpe, at hvis børnene ikke kan få et roligt og godt opvækst? Det første er, at når børnene får en god opvækst, det kan få kræfter til at kunne lære noget. At børnene skal opdrage sådan, at det skal have respekt for lærerne. Hvis et barn ikke kan få en rolig opvækst, så kan det ikke lære noget. Vi er nødt til at sige på alle forhold. Det er ikke så meget et spørgsmål om sprog, men det man skal lære, dem kan de lære, hvis de får en rolig opvækst og god opvækst. Og så de næste, de er der 17. Vi arbejder for, at uddannelsesinstitutioner får rent grønlandssproget. Selvfølgelig skal vi det, men vi skal tænke godt også om. Vi siger hele tiden til de unge, uddanne jer, men tingene ikke bliver bedre. Vi ved, at vores styrke er
vores styrke af vores sprog. Og vi ved alle, at mange børn allerede fra små kan snakke dansk og grønlandsk. Vi skal også tænke på, det kan vi også sikre os, at når vi har fået en god opvækst, så kan vi også uddanne os. Og fordi at vi kan, et menneske kan altid forberedes til hvad som helst. Vi kan ikke blive ved med at trykke folk på hovedet, folk der ellers har kompetencer. Når vi skal have uddannelse i udlandet, er kompetencer i sproget meget vigtigt. Hvordan med etablering med uddannelsesinstitutioner for det rent grønlandsksproget, det er altid en mulighed, men vi skal tænke os rigtigt om. Vi kan ikke blive ved med at sige uddannelser, fordi at det enkeltes menneskes frihed skal være i centrum. Parti eller I de forskellige videregående uddannelser, som spørgeren spurgte til, der er det rigtig, rigtig svært for eksempel universitetet at skabe et fagligt miljø, sådan så at de kan udbyde uddannelsen til en høj nok faglig standard. Læreruddannelsen GE og IMAC, Lærernes Fagforening, har lige været ude og råbe vagt i gevær, fordi at lærerne har nogle svære arbejdsvilkår. Vi har været inde på noget omkring det sociale, at børn og unge her i landet, i hvert fald en del af dem, har det rigtig svært. Det er også rigtig vigtigt, at det kommer på plads. Det er sådan, at sprog er magt, især for de partier, som ønsker selvstændighed, kan man sige. Hvis ikke vi kan tale med uddannet, hvis ikke vi kan tale med de samarbejdspartnere, som vi har, altså engelsk, og lige nu der er det altså sådan, at vi får en masse uddannelse betalt i Danmark, så derfor også dansk, så kan vi ikke tilegne os de kompetencer og den viden, som vi har brug for. Hvis vi ikke sørger for, at vores efterkommere, det vil sige de næste generationer, kan alle 3 sprog, så bliver magten koncentreret på en meget lille elite af mennesker, der kan det. Så det er nødvendigt, at alle kan 3 sprog. Og det er klart, at man taber noget som enkeltsproget, dansktalende grønlænder. Vi har vores kultur, vi har vores overleveringer, vi har en hel masse udtryk og følelser, som vi ikke kan udtrykke på samme måde, som man kan på grønlandsk. Lad os sørge for, at det ikke kommer til at ske i de næste generationer. Vi skal løfte læreruddannelsen, og vi skal løfte alle 3 sprog. Vi skaber uddannelse for det rent grønlandssproget. Det er vigtigt med en god skolegang i folkeskolen. Vores grønlandske sprog skal være centralt her i Grønland, fordi at det er det vigtigste sprog lovgivningsmæssigt her i Grønland. Vi skal sikre, at børnene, når de er færdige med folkeskolen, at de skal kunne gå op til prøve i deres eget sprog. Det vil sige, at hvis jeg er
rent grønlandssprog, så kan jeg gå op til prøve ved brug af en tolk. Det skal så der skal at man skal bevare for, at det rent grønlandssprog kan også kan gå op til prøve på deres eget sprog. At når jeg har sagt det, så skal jeg også sige, at vi ikke skal udelukke andre, fordi at det og heller ikke andre sprog, så skal vi kunne beherske andre sprog også. Inden vi holder pause, så skal vi nå det sidste spørgsmål, og jeg vil bede om at svare kort. Og det er et spørgsmål om turisme. Da jeg var, siden jeg var lille, da jeg begyndte at følge med, hvad der sker politisk, og jeg er 17 år nu. Jeg har altid hørt, når der er vælgermøder, at man vil udvikle turismen, og det har jeg altid hørt under vælgermøderne. Og en af det, jeg har hørt, at er blevet til virkelighed, vil vi sikre, at det der bliver pakket op under vælgermøderne bliver til virkelighed. Hvordan kan man udvikle turismen? Det er meget vigtigt. Og så er det meget vigtigt, at man udvikler lufthavnene. Og det som hvis vi skal sikre, at turismeindtægterne bliver her i Grønland, så skal vi sikre, at det er de fastboende, der er turistaktører her i Grønland. Randle Vestergaard Evalsen, kort. Jeg er enig med Viviana. Vi skal udvikle lufthavnene, også her i Qaqortoq, og det er der flertal af politiske partier, der er inde i det, og befolkningen her i Qaqortoq skal også være med til at udvikle det. Jeg er selv uddannet inden for turismen, og vi har alle muligheder for at udvikle turismen her i Grønland. Vi er, som nogen måske har lagt mærke til, uenige i at en lufthavn alene vil udvikle turismen. Der har vi set i rigtig mange andre byer her i Grønland, at det gør det ikke. Jamen, jeg ved det godt, men vi bliver nødt til at sige det, som det er. Hvis vi starter med at udbygge et vejnet, hvis vi starter med at uddanne outfitter, hvis vi starter med at lave bed and breakfast, hvis vi starter med at gøre vores modtagerapparat parat til, at der kan komme rigtig mange turister herned, så kan vi få en sammenhængende struktur. Det er klart, det kræver også en omlægning af de nuværende servicekontrakter. Okay. Vil vi udvikle turismen, og som vi kan se, at det er ved at udvikle det i Igaliku og Qasiarsuaq. Og det gamle sted er Atluitok, hvor husene stadigvæk er der, og der historien, det har en lang historie, og man kan renovere bygningerne der og bruge som turiststeder, turistcentre. At der er også andre steder, man kan udvikle sådan, at vi kan få flere turister her til
Vi skal altid være udviklet. Nu er det nok, at man siger, at vi skal udvikle. Man har også sagt det samme om turismen her i Grønland. Som vi har set i andre lande, turismen vil udvikle. Hvorfor kan vi ikke gøre det samme her i Grønland? I Island er der 1,5 millioner turister om året. Og i løbet af fremover, der er over 2 millioner turister i Island. Og vi tror her i Sydgrønland, der tror vi på, at turisme kan udvikles her i Sydgrønland. Er det så kort? Tak for spørgsmålet. Jeg er turistaktør i det daglige. Turismen vil ikke komme af sig selv. Vi arbejder for, at vi skal for, at der kommer flere turister. Og hvis det er nødvendigt med flere turister her i Sydgrønland, så er der også nødt til at have lufthavn her gravet op. Men vi skal også udvikle ordningslægerne, og hvis vi udvikler turismemæssigt her i Sydgrønland, så er også nødt til at gøre det samme som i Lillesand. Hvis man skal udvikle turisme, så er det rette ting, man skal have ordnet. Og det er sådan, at regionerne skal samarbejde, og ikke mindst inden for regionerne. Og vi skal have 10 minutters pause nu.